Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til første episode af min nye serie, jeg starter på min kanal i FIFA 16. Det er altså min første, Ultimate Team-serie, som altså er en part of Road to Glory. Så yes, vi kan se her, egentlig reglerne er simple. Vi kan se, at vi har et fuldt brasiliansk non-wear bronzehold her med part 2 op foran. Egentlig er reglerne bare sådan, at hver gang part 2 scorer i en kamp, altså jamen, så må vi opgradere. Så skal vi opgradere til rare bronze, så sølv, rare sølv, guld, og så rare guld. Og så skal vi ellers bare se, hvor langt vi når. Så yes, det bliver spændende at starte i hvert fald. Vi kan se, som sagt, har vi hele holdet lige her. Og yes, lad os bare komme i gang. Her ser vi så en 12. Og vi starter selvfølgelig ud mod et andet starterteam. Det er jo perfekt. Jeg kan huske en vis anden serie, jeg lavede i FIFA 15, hvor jeg blev ved med at komme op mod fuldt guldhold i 10. division, alt muligt. Fuldstændig vanvittigt. Så det er dejligt, at vi kan starte op mod nogle hold, der matcher sig med os i hvert fald. Så yes, let's go. Får vi et hjørnespark her. Jeg vil tage med bolden. Lad os se, om vi kan finde den foran. Der har vi Pato. Damn. Pato igen. Pato. Nej, come on. Er det da en fucking joke? Ah, damn it. Ah. Jeg kan godt komme tilbage det der. Ej, så skal du ikke miste bolden igen. Vigtigt. Den Pato. Kommer igennem forsvaret der. Kommer helt vejen rundt om. Pato! Dommer! Ja tak. Straffespark til os. Hold kæft, det er rødt det der. Jeg er ligeglad. Det er så meget rødt det der, mand. Han tager lige skudblikket. Han er den sidste mand det der jo. Det er rødt det der jo. Det ligner, hans ben går i led, mand. Jeg får engang noget for det, Kiki. Nå, fuck det. Pato. Ja tak. 1-0 til os. Og Pato med det første mål i serien. Klasse. Så er det Pato igen her. Kan jeg nå den der? Pato! Nej! Kom igen. Og videre til Pato. Ind i banen. Skyd for satan. Ja tak. 2-0 til os. Hold kæft, hvor det lækker lavet Pato det der. Okay. Og så går min modstander simpelthen ud af kampen. Come on. Yes. To kasser Pato. Come on. Nej, ikke disconnect mig. Come on. Yeah. Please. Tak. Jeg tror, de skulle tage disconnect mig. Yes. Super. To opgraderinger til os. Så yes, lad os få styr på det med det samme. Yes, det bliver til to kasser af Pato, hvilket betyder, at vi også får to opgraderinger. Så her har vi så valgt at købe en ny målmand, Menezes, og en ny højreback, De Leo. Så yes, sådan til at holde os ud indtil videre, og vi skal bare ind i næste kamp. Her har vi altså det næste hold, vi kommer op imod, og endnu en gang er det altså et starterteam. Så yes, lad os gå i gang. Her har vi Pato med et skud. Okay. Det gik da stærkt. jeg kunne ikke lade være med at prøve. Jeg tænkte, fuck it, jeg skyder bare ud fra. Super. Jamen, så let er det. Godt så. Hold da kæft. Godt sparket ind, må jeg sige. Ah, fuck sådan igennem her. Skal den her bold væk fra ham? Åh, det er fandme jorden. Fandme jorden, det der keeper. Godt taget. Come on. Oi, kom ud der. Ja, ja, ja. Pato er i dybden der. Sæt af. Skyd for satan. Ah, kom igen. Ind over til Pato. Everton. Everton med bolden. Kom så. Ja tak. 2-0 til os. Det kører for os, kan man sige. Nej, så trækker han ikke offside'en. Hvor er det dumt. Hvor er det dumt, mand. Så trækker han ikke offside'en.
Nej, hvorfor er der ikke nogen, der tilbyder sig derude for satan? Hvem tilbyder sig? Hvorfor kan min spiller ikke takle det? Det var da utroligt. Okay. Super. Jamen, kom nu, Pato. Ja, tak for satan. Det var da også utroligt, at altså, det siger, at han er den eneste på mit hold, der kan noget. Så han skal jo bare stå, han skal bare stå og være klar til at modtage bolden inden for en mål. Han skal ikke lave andet overhovedet. Kan vi nå at vinde den her, måske? Eller kan vi nå at tabe? Det var også et godt spørgsmål. Fuck! Okay. Ender 3-3. Det er acceptabelt faktisk. Det er faktisk et godt resultat alligevel. I forhold til at... jeg ved ikke, hvad der sker for nogle af de mål, jeg scorede, men... eller nogle af mål, de han scorede, men... det der mål, det er fandme i orden. Yes! Og det er jo til 2 mål af Pato alligevel, så 2 opgraderinger selvfølgelig. Så yes, det får vi lige ordnet med det samme. Således ser holdet altså ud. Vi kan se, 2 mål af Pato blev det som sagt til, og derfor har vi altså 2 afgraderinger. Først har vi den ene venstre ving, Wesley her, 91 pace og 4-stjerners skill. Det ser altså rimelig sygt ud, så ja, ham vil vi selvfølgelig prøve. Jeg glæder mig til at prøve ham faktisk. Og på centerbakken køb vi altså, som også ser rigtig fin ud. Så yes, lad os bare komme ind i tredje og sidste kamp i den her episode. Yes, her har vi så holdet, vi skal møde, og igen, jeg må virkelig indrømme, I de har virkelig gjort det godt med matchmaking her. Som jeg sagde tidligere i episoden, så var der altså i FIFA 15, i kongen derhjemme, hvor jeg bare mødte fuldt guldhold i 10. division og det hele, hvor jeg bare havde totalt skodhold. Så nu er det dejligt at se, at når jeg selv sidder med et fuldt bronzehold, at jeg så også kommer op mod andre, mere eller mindre bronzehold. Så yes, det er perfekt. Let's go. What the fuck? Hvorfor er der ikke nogen, der dækker op? Det var da irriterende, mand. Ja. Fed aflevering. Oj, Pato! Ja tak for satan. Der var vi heldige der i hvert fald. Wesley, abuse that pace. Abuse din pace, mand. Oi. Wesley igen. Hvem har vi her? Oi. Pato! Ja tak! Det var det out of fucking nowhere, det der. Hold da kæft. Okay, det vil jeg kalde et heldigt mål i dag i hvert fald. Det var overhovedet ikke planen på nogen som helst punkter. Det skal jeg lige se igen, det der. What? Det går jeg bare forbi ham der. Hold da kæft, og så også et kæmpe drop af deres mål. Hold da kæft. Okay, I'll take it. Læst. Pato, skal han have hat-tricket? Ja, kom så. Skal jeg have hat-tricket selvfølgelig. Pato. Ja, tak. Tredje kamp. Og så kommer hat-tricket. Klasse, det der. Og igen, der, det er faktisk... Han har bare givet... Han har givet alle 3 mål. Har han givet væk til mig. Okay, det andet gav han ikke væk. Det var bare mere held. Men de 2 andre har han bare fuldstændig givet væk på frispark. Altså ikke. Lad os bare prøve ud fra. Fuck it. Nøj. Oh. What? Hvordan kan der ikke være stoppet der? What the fuck? Okay, dommer. Okay, han var faktisk lige ved at give mål væk til os igen. Nå. Pato hat-trick-helten. Det er godtaget. Yes. Således ser holdet altså ud efter første episode. I kan se, vi har afgraderet 3 spillere her. Først vores ene højre midt her, Agnaldo. Stille og roligt spiller selvfølgelig. Lad os håbe, han er lige så god som Ronaldo. Nej, okay. Nej. Så har vi også købt Fardas her. Fardas, der var ikke så mange gode at vælge imellem faktisk, så det blev bare ham med mest pace. Det, ja. Ja, hvorfor ikke. Og sidst men ikke mindst har vi en ny venstreback ved navn Pata. Som I kan se, jeg købte ham for 200, så han har altså ikke kostet særlig mange Pata. Haha. Nej, okay. Nej, det var heller ikke sjovt. Så, yes,
igen, således, ja, så holdt ud, så, og det ser egentlig ud til, at det kører rimelig godt indtil videre, så det bliver fedt allerede at komme i gang med episode 2 snart, så yes. Men yes, det bliver altså slutningen på første episode, så jeg håber virkelig, I kommer til at vil nyde serien. I må selvfølgelig meget gerne smide et like, hvis I kunne lide videoen selvfølgelig, så, og igen, ja, så er der faktisk ikke andet at sige, at tusind tak fordi I så med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.